Køn, det er ikke selveste kroppen. Det kan også godt være hjernen. Hvad man føler, man er. Nope. Det var der jeg virkelig bare lignede en pige. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til, at jeg kan få stop hormoner. De skal jo først vurdere dig, om du må få alt det her, ikke? Hvis jeg bliver en pige, og jeg så fortryder det, så kan jeg blive til en dreng igen. Så det er jo lidt øv. Jeg forstår godt, du er usikker, faktisk. Det må være virkelig svært. Det er jo dig selv, der vælger. Fuck this shit, I'm gonna be a princess. Fuck this shit, I'm gonna be a prince. Fuck this shit, I'm gonna be a princess. And I'm like, I want it. Skal vi også farve mit øjenbryn? I want it. I want it. I want it. Jeg er fucking bange. Jeg har ikke tænkt mig at lade dig leve i en kvindekrop. Nej, jeg lever ikke i en kvindekrop, mor.